Hej og velkommen til Chelles Webshow, et nyt show på internetmaskinen, hvor vi ligesom kigger på nogle ting, jeg er faldet over i løbet af ugen, som jeg synes har været mega grineren. Først noget til alle nørderne derude. Lige nu er instruktøren Zack Snyder i gang med at lave den nye Batman vs. Superman film. Det er noget, som mange nørder både glæder sig til og frygter, men nu er der heldigvis begyndt at komme billeder af den nye Batmobil. Ja. Man skal sænke forventningerne lidt, tror jeg. Tirsdag kom det frem, at skuespillerne Ryan Gosling og Eva Mendes har fået en lille datter. Tillykke med det. Det er da ikke noget frækt i overhovedet, men dips om 18 år. Jamen prøv helt seriøst, se på dem. Det er jo de to smukkeste mennesker i verden. Hvis ikke deres pige vokser op til at blive den smukkeste kvinde nogensinde, altså så er der ikke noget, der giver mening. Heldigvis kan vi nu ved hjælp af moderne teknologi morfe deres ansigter sammen og simpelthen se, jamen, hvilket resultat det bliver til. En af de historier, der blev delt allermest på de sociale medier den seneste uge, det var historien om det colombianske kvindelige cykelhold IDRD Bogotá Humanas San Mateo Solgar. IDRD Bogotá Humanas San Mateo Solgar hedder de. Det, der var sjovt ved dem, var ikke så meget navnet, det var mere deres cykeldragter, som har en lidt hudfarvet område på sig lige i hofteregionen, så det ser lidt ud som om de nøgne der. Det er meget sjovt, det har vi alle sammen grint en del af. Bortset lige fra Henrik Kvartrup. Den tidligere Se og Hør redaktør lagde det her tweet op, hvor han kaldte det en fejl, og jeg synes, der er flere fejl i hans tweet. Blandt andet det faktum, at han tror, at Colombia ligger i Mellemamerika. Og så det faktum, at lige præcis han ikke kan finde ud af at stave til skrev. I øvrigt så kan jeg ikke forstå, hvorfor han ikke kan se det sjove i det her. Måske er det fordi, at han fra sin tid på Se og Hør ikke kan tåle at se nøgen kvindehud, uden samtidig også at få at vide, hvad hun vil tage med ud på en øde ø. I en kronik i Berlingske foreslog partilederne fra Blå Blok forleden, at man skulle sænke den kriminelle lavalder fra 15 til 12 år. Det vil vi ikke blande os i, om det er det rigtige eller forkerte at gøre, men vi ved dog, at man på Danmarks Radio allerede nu er begyndt at forberede sig på, at det skulle blive en realitet. Det er jo en public service organisation, og derfor ved man også, at hvis børn som 12-årige kan komme i fængsel, er man også nødt til at forberede dem lidt på det. Derfor har vi fået adgang til nogle af de satsninger, de nu kommer med inden for børnetv-underholdningen. Det bliver en lang række tv-serier med krimi-temaer, som nu bliver rettet lidt mere mod de yngre serier, såsom Weeds med Haskæg og Kylling, der oplever, hvordan det er at være i fængsel i Orange is the New Yellow. Så kan man selvfølgelig spørge sig selv, hvis Kylling ryger i fængsel og ikke kan komme yd. Hvad gør Bamse og Elling så? Jamen, de begynder naturligvis at koge amfetamin i Breaking Bird. Alle disse serier, de bliver naturligvis vist på Danmarks Radios nye ungdomskanal, det er Ultra Vold. For at blive ved Danmarks Radio, så er den længe varslede fyringsrunde nu for alvor gået i gang, og det er endnu ikke lagt 100% fast, hvem der mister deres job, men her forleden var jeg faktisk ude på Danmarks Radio, og der tog jeg det her billede. Beklager Signe Molde. Det har været hyggeligt. Det er jo sådan på Facebook, at gruppeformatet efterhånden er ved at være mere eller mindre skubbet ud på sidelinjen. De smartere mennesker, jamen de bruger fanpages, eller sider, som man kalder dem. Det betyder også, at der ligger en decideret guldgruppe af de folk, som stadigvæk benytter sig af grupper. Denne uge kigger vi nærmere på den gruppe, der hedder Sexede Kvinders Datingside. En rigtig, rigtig fræk gruppe, hvor du kan gå ind og se billeder af rigtig, rigtig frække kvinder. Man kan blandt andet få lov at se Lea Nemlia, der lægger det her mums lækre billede op. Det, der især gør det her sjovt, er, at hun skriver god lørdag, anyone. Ikke god lørdag, everyone. God lørdag, anyone. Bare en eller anden. Maja deler det her billede og beder samtidig eftertrykkeligt om ikke at få nogen sextilbud. Det er da også utroligt, at man kan lægge sådan et billede op uden at få sextilbud. Det kender jeg udmærket godt. Og sidst men ikke mindst et utroligt frækt billede af Janne, som lagde det her billede op som hendes kommentar til, hvorvidt Skotland skulle blive i eller ud af
The United Kingdom. Meget aktuelt. Det var i hvert fald vores sociale medie anbefaling for den her uge. Bliv medlem af den her gruppe. Tro mig, det er masser af god underholdning. Det var alt fra Chilles webshow for denne gang. Det er første afsnit, vi tænkte, vi lige ville prøve det af, se hvad det kunne. I er velkommen til at komme med gode forslag eller gode råd, kritik, ros, ris, alt muligt. I skal følge med og se, hvad det ligesom bliver til, men vi ses i hvert fald næste gang. Hej hej. Alle dem, der har været med til at lave det. I er knippet. Knippet dem der. Knippet. Alle sammen. Knippet. Det klipper vi ud. Nej, det gør vi ikke. Det beholder vi.